Tillad mig at præsentere Big Daddy and the Carefees. Giv mig et K. Giv mig et E. R. F. Giv mig et I. Hvad siger det? Hvad siger det? Hvad siger det? Ja, vi fra Carefees. Vi den bedste IT-business. Lad de andre komme til kort. Både med salg og med support. Vi har sælgerpiger, der flytter. Vi har blege IT-nørder. Vi har store Carefees-smil. I en blæret sælgerbil. Vi er røde, blå og hvide. Kom nu, mand! For fanden da! Kom nu! Noget lort, mand! Kom videre, mand! Ja, okay, skide godt. Kom over, jeg får en helt for dig. Flemming, mand. Kom nu, for fanden, mand. Prøv at se det lort, mand. Hvad gør du, mand? Hurtig som en kvik processor. Lige så klog som en professor. Vi kan bare det IT-gylde. Skål, værsgo, at IT-skylle. Vi er Carefees piger og drenge. Vi kan slå på mange strenge. Vi er Carefees hårhold. Vi går aldrig netværkskold. Vi står sammen, side om side. Vi har IT, ekspertise til enhver i, til entreprise. Vores ramme er rigtig stor, sikkert større end du tror. Sig det bare igen, bliv ved. Vi går nemlig aldrig ned. Vi står sammen, bite for bite, hard og soft, fit for fight. Alle er et tal hver. Vi har ingen nuller her. Giv mig et K. Giv mig et E. R. F. Giv mig et I. Hvad siger det? Hvad siger det? Hvad siger det? Så daddy. Ekspertise til